Hej. Altså, velkommen til denne nye video. Jeg synes ikke, de to andre gav som video. De var kun korte. Men så opdagede jeg, at de ikke var videoer. Men jeg er lige begyndt på YouTube. Nogle gange så er det, jeg laver en video om dagen. Nogle gange 2. Max 3. I kender nogle af jer Kong Keen, den anden bedste gaming-YouTuber, fordi nummer 1 er Robin Samse. For Gex. Fordi Gex. Nej, jeg mener Kong Keen. Han uploader nogle gange 2 gange om dagen. Men jeg gør det 3 gange. Den er hyggelig og have I ser. Velkommen til. Og hvis I vil se mere videoer, så er det så abonneres for flere videoer. Hej hej.